Det er søndag, jeg kan ikke huske hvilken dato, men det er sidst i august. Wayfair DM 2012 is underway and the breeze is picking up, som de siger på de store internationale regattaer. Vi glæder os som små børn. I går sluttede vi på en 9. plads, og det er man selvfølgelig ikke tilfreds med, fordi man er jo sådan lidt forventningsfuld. Men så fandt jeg ud af, at der var sgu kun én ikke farvembåd foran, så er det jo fantastisk. Så kan man jo sige, at det er en rigtig dansker forklaring, man kan komme med at sige, at vi klarer os sgu relativt meget godt. Spøj til side. I dag bliver det hyggesejlads. Vi får 5-6 meter jævnt. Fuldstændig stabil vindretning på Furesøen, som den er kendt for. Og så piker den jo sådan med en 15-16 stykker for at få lidt ekstra sjov ud over dagen. Så alt i alt er der lagt i kakkelovnen til en uforglemmelig sejldag.